Hej derude, jeg hedder Gunilla. I dag skal vi lave noget roligt fokuseret yoga. Fokuset kommer ligesom gennem bevægelse. Jeg er lidt både sådan, jeg har en frustreret følelse og blandet med, at jeg egentlig er ret tilpas og afslappet, men der er noget i mig, der sådan skal bevæges, så det kommer til at blive unstuck. Det kan også være, det bare er din måde at lande på. Hej, host Yoga Gunilla her. Til den her sekvens får du måske brug for et tæppe og en pølle eller noget andet sådan rundt og fast. Kan også bare være, ja, den her også fast. Den skal ligge mellem knæene. Og videre til selve yogaen. Jeg har lige min hvide sten for lidt grounding og påminde mig om renhed og fokus. Og starter med at tage strømperne af. Fordi jeg tror, at det kommer til at hjælpe mig. Men allerførst, vi starter med lige at lande. Jeg kan allerede mærke, at også bare det at starte en video kræver lidt af mig, der i sig selv skaber noget. Så det lukker jeg lige ned for. Eller det sætter jeg ud til siden på en hylde her. Dyb indånding gennem næsen. Puster brystkassen op og udånd. Gennem munden. Brystkassen falder. Må gerne komme ud på dine udåndinger og egentlig bare lad vejrtrækningen tage over. Du behøver ikke at styre den. Kan jeg mærke, at det er ikke der, jeg er lige nu. Selv i hvert fald. Hvis du har behov for guidning, så tænk indånd op gennem næsen, udånd. Smelt. Pust ud gennem munden. Indånding gennem næsen. Udånding gennem munden. Den bedste guidning, jeg kan give dig lige nu, er at lytte til min. Og følge den. Hvis ikke din krop allerede er klar til at guide dig helt selv. Måske mærker du tyngden ned i sædet, der hvor du sidder. Stadig med rank ryg bevaret. Smelter ligesom ned mod underlaget. Står rank som et træ. Og ja, det sitrer lidt i mig. Det må det også gerne i dig. Det må også gerne ikke sitre. Eller noget helt tredje. Citren er lidt her, mærker jeg en del af. At mit system lige skal acceptere, at jeg lander. Og rent faktisk frigivelsen af den citron, der før bare hvirvlede rundt og var sådan en stok inde i mig. Okay, så 3 indåndinger, hvor vi spænder lidt op. Indånd. Skuldrene kommer op til ørerne. Udånd. Puster ud, sænker skuldrene. En gang til. Indånd, skuldrene op. Spænder lidt i skuldrene. Og udånd. Sænker skuldrene ned. Bevarer den ranke ryg. Sidste gang. Skuldrene op. Puster ud. Skuldrene ned.
giver mening. Inden armene ud til siden, strækker op. Strækker længde fra side til side, så nu strækker jeg op i højre side og stemmer ned med højre balle. Og tilsvarende stræk op i venstre side, stemmer ned i venstre balle. Og der er ikke så meget her. Igen indånding, armene op. Uden højre hånd ned i gulvet. Og strækker venstre side. Venstre balle ned i underlaget, højre håndflade ned i underlaget, og venstre arm og fingerspidser langt op. Jeg mærker også underlaget med ydersiden af mine fødder, stemmer jeg blidt ned. Spænder i kæben her. Retter overkrop og venstre arm lige op. Sænker venstre arm til højre knæ. Højre hånd kommer op og bagved dig et sted, måske om på fingerspidserne. Stemmer lige ned, så ryggen bliver ret igen. Indånd her. Forlæng det på ud og twister. Måske lidt mere ved overkroppen. Og nakken følger måske med. Stemmer stadig ned i underlaget. Løfter op gennem toppen af hovedet. Trækker vejret her. Mærker ligesom plads mellem ribbenene på siden her. Højre side. Udvider sig på indåndingerne. Spænder af på udåndingerne. Næste indånding. Tager sig ind til midten, armene op. Udånding. Venstre hånd ned. Stemmer ned i højre balle, højre arm op og ud til siden, ud langs fingerspidserne, så stemmer også ned i venstre hånd, spreder fingrene, stemmer stadig ned i fødderne, og længde på sidekroppen her, spænder i kæberne, bekymringsrynkerne på panden kan få lov at blive lidt blødere. Indånding overkrop, arm op, højre hånd til venstre knæ, venstre hånd, fingerspidser op bagved dig. Igen indånding løfter op og udånding twister lidt. Måske følger nakken med. Måske først på næste udånding. Trækker vejret her. Indånding. Puster venstre side af brystkassen op. Udånding giver slip. Stemmer ned i underlaget. Løfter mig op samtidig. Trækker vejret. Næste indånding ind til midten, armene op. Og vi får lidt flow på. Udånding twister til højre. Indånding, armene op ind mod midten. Udånding til venstre. Find dit eget tempo. Indånding op. Udånding til højre. Indånding op. Udånding til venstre. Din krop ved, hvilket tempo du har behov for. Hvor lidt eller meget lyd og kontrolleret vejrtrækning, der skal på. Det kan godt være, at du slet ikke skal tænke over din vejrtrækning, og at det kun laver mere energi heroppe i hovedet. Og lige nu prøver vi at berolige den. Og næste gang du har været til venstre, og armene kommer op igen. På udåndingen kommer armene, hænderne ned foran hjertet. Håndfladerne i gulvet foran dig. Kom op på alle fire. Spreder
fingerspidserne, hænderne under albuerne, skuldrene, knæene under hofterne, lang lige ryg. Indånding. God udånding. Katten. Strækker henover skuldrene. Indånding. Sænker maven. Løfter panden. Udånding. Skyder ryg. Presser benene ned. Kigger ind mod maven. Sidste runde her. Indånding op. Udånding ned. Indånding til neutral. Suger kernen ind og løfter numsen op i hundestrækket. Går lidt på stedet. Og hænderne frem på en indånding til fødderne. Nej, til fødderne frem til hænderne. Indånd, ud. Fold ned. Indånd, bøjer lidt i knæene. Overkrop arme hele vejen op. Strækker dig langt, læner dig lidt bagover. Udånding. Armene ned foran brystet. Indånding, armene op. Udånding, fold fra hoften og hele vejen ned. Giv slip på nakken og hovedet. Indånding lang, lige ryg halvvejs op. Måske hænderne på skinnebenene. Udånding, fold forover. Håndfladen i gulvet, indånding halvvejs op. Og træd tilbage i toppen af en armbøjning, som altid kan være på knæene. I dag har jeg brug for at bruge noget energi. Indånding her og udånding. Kom let frem og sink dig ned. Pres gulvet væk under dig. Stræk tæerne ud. Indånding op i en kobra. Underret tæerne kommer på knæene. Videre op i hundestrækket. Efter højre ben op, stemmer ned i gulvet her. Med hænderne. Højre fod kommer frem mellem hænderne, og det kan være, at den lige skal møffes lidt, hvis smidigheden ikke lige er til at lande der med det samme eller styrken. Min balance er der ikke så meget i dag, så jeg spreder lige benene ud, så der er lidt bredere afstand her. Det er mit bagerste ben, jeg så rykker på. Spænder op i lårmuskler, kernen. Indånding løfter op i en high lunge. Udånding drejer bagerste fod, så den er parallelt med måtten, kommer ned med knæet, forreste knæ over anklen. Hofterne lidt ind under mig. Samler skulderbladene bag på mig, som jeg strækker armene ud til hver side. Stemmer ned langs venstre yderside af foden, af venstre bagerste fod. Kigger ud over højre hånds fingerspidser. Og lander lige stillingen her. Indånding, højre arm. Albue på højre knæ, venstre arm kommer op. Og hen over øret. Vindmøller med stærk fra din kerne. Hele vejen op, så venstre arm kommer ned langs bagerste ben og højre op. Vindmøller frem igen. Vindmøller tilbage. Sidste gang. Vindmøller frem. Vindmøller tilbage. Den her gang drejer tilbage med tæerne, så det peger parallelt. Og vindmøller begge arme ned foran dig. Lad venstre hånd blive underlaget. Åbner højre hånd op. Twister modsat. Så stemmer godt ned i underlaget med venstre hånd, højre fod. Og
lige så meget jeg stemmer ned i venstre hånd, strækker jeg mig lang her. Og lige så meget som jeg strækker bagud med venstre hæl, strækker jeg mig ud gennem toppen af hovedet. Mærker mine linjer og har hele kroppen med. Højre hånd ned igen. Og hele vejen op i den trebenede hund. Bøjer knæet, så hælen kommer ned mod hoften. Og åbner lidt op, kigger lidt ud. Stemmer stadig godt ned med hænderne. Mikrobøjer albuerne. Lukker hoften igen, strækker. Og sænker benet. Går lidt på stedet her. Inden vi lige gør den til næste side. Indånding træder frem. Halvvejs op. Udånding fold forover. Benene bøjer af knæene over krop og arme hele vejen op. Stræk arme langt. Læg tilbage. Udånding ned foran hjertet. Indånding armene ud til siden op. Samler hænderne ud og fold fra hoften og hele vejen ned. Hovedet hænger tungt. Indånding halvvejs op. Udånding kom ned med håndfladen i gulvet. Træder tilbage i planken. Løfter mig op mellem skuldrene. Indånding, udånding frem og langsomt ned. Skubber gulvet væk under mig, albuerne ind mod mig selv. Indånding op i en kobra. Stemmer tåneglene ned, så hele kroppen er med. Udånding sænker mig ned. Underdrejer tæerne, kommer op på knæene. Strækker mig op i hundestrækket. Stadigvæk den spredte fingre. Længde på overkroppen. Længde fra numsen og ned. Med benene ud gennem hælene. Også selvom det ikke rører gulvet. Indånding løfter venstre fod den her gang. Udånding bøjer. Og placerer venstre fod mellem hænderne. Nu skal jeg også lige have balancen igen her af bredden. Så jeg rykker lige højre fod længere mod højre. Spænder op, klemmer ind på venstre forreste ben, suger kernen ind og indånding løfter mig op, sænker skuldrene, sænker mig lidt længere ned i knæet. Indånding tilbage. Udånding hele vejen frem med hænderne ned i gulvet. Indånding løfter nu venstre fod op. Nu er det lidt. Jeg var ikke fokuseret nok. Hvad havde jeg gang i? Venstre fod kommer lidt tilbage. Omdrejer højre fod, så de bliver parallelt med den bagerste side af måtten. Klemmer ind på venstre forreste fod og kommer hele vejen op. Sænker knæene, sænker skuldrene, hedder det. Længde på armene, samler skulderbladene, så jeg åbner brystet. Og lander lige igen her. Stemmer ned langs ydersiden af højre ben, hele vejen ned til, især med sådan en lille tå ved siden, så jeg står godt fast. Kigger ud over venstre hånds fingerspidser. Strækker stadig højre hånd lige bagud, så hele kroppen er med. Mærker min tyngde og fasthed nedad, og min lethed opad. Sænker nu venstre albue til venstre knæ, uden at læne mig for meget. Den sådan hviler bare. Højre hånd peger først op og strækker hele armen. Så jeg bliver en lang lige linje. Mærker igen, jeg stemmer ned i venstre højre fod. Strækker ud gennem højre arm. Suger
kernen ind, indånding. Kommer lige op, vindmøller tilbage, så højre arm ned langs højre ben, venstre arm kommer op i sådan en bue hen over mig. Vindmøller frem igen. Og tilbage, stærk i kernen. Frem og ned. Sidste gang tilbage og op. Og nu når jeg vender mig frem igen, så vender jeg også ud. Højre fod, vindmøller, armene helt ned. Placerer håndfladerne i gulvet på hver side af foden. Suger ind i kernen igen, presser ned i hænderne og løfter venstre fod op. Stemmer ned i hænderne her. Strækker venstre fod op ud gennem hælen. Bøjer nu knæet, så hælen kommer ind mod numsen og åbner hoften lidt op. Stemmer godt ned i begge hænder her, så jeg ikke får overbalance. Og lukker hoften igen, strækker benet og sænker benet. Så sejt. Går lidt på stedet. Indånding går hænderne. Løfter halvvejs op. Bredde over skuldrene. Længde ud gennem halebenet og ud gennem toppen af hovedet. Indånding her, udånding fold forover. Indånding hele vejen op. Udånding samler hænderne ned foran hjertet. Vi tager en helt almindelig solhilsen. Indånding, arm ned til siden op. Samler hænderne ned foran hjertet. Igen ud til siden op. Indånding. Folder fra hoften ned. Udånding. Indånding halvvejs op, måske med fingerspidserne den her gang i gulvet, eller på skinnebenet. Håndfladerne i gulvet. Ind og træd tilbage i toppen af en armbøjning. Igen bredde over skuldrene. Mellem skulderbladene. Kommer lidt frem over tæerne og hænderne. Udånding. Albuerne ind til siden, presser gulvet væk under dig. Strækker tæerne ud op i en kobra. Kommer tilbage over knæene, løfter tæerne, eller underdrejer tæerne. Kommer op i hundestrækket. Går en masse små, så langsomme skridt du kan frem. Det er en øvelse i sig selv, den langsomhed, når der er fart på. Indånding halvvejs op. Udånding fold forover. Grib fat om dine albuer, lige dingler lidt frem og tilbage. Fra hoften og ned. Sætter dig nu ned. Find en måde at sidde ned på. Med lidt afstand fra numsen til hælene, så du faktisk lige kan samle knæene her. Og kramme dig selv. Vipper lidt fra side til side. Spænder i kæben. Får lyst til at spænde af anklerne, eller i hvert fald sende dem noget opmærksomhed. Mine fødder. Få nu håndfladerne i gulvet lige ved numsen. Og kom ned og ligge på ryggen. Stadig med både knæ og fodsålerne i gulvet. Få håndfladerne i gulvet. Og lad os se, om du skal først lige nå hælene med dine fingerspidser. Ha' den afstand, og så håndfladerne i gulvet. Indånd, sug kernen lidt ind mod rygsøjlen. Udånd, løft op. Måske rulle skuldre. Løft hoften op. Løft skuldrene lidt ind under dig selv, så du stemmer ned i hælene. Stemmer ned i baghovedet, albuerne, håndfladerne. Hoften løfter sig op, klemmer ind og baller og
baglår. Trækker vejret her. Og på din næste udånding, tager skulderen ud til siden og ruller rygvævet fra rygvævet ned igen. Prøver vi igen lidt mere dynamisk. Stemmer ned i underlaget. Indånding. Løfter op. Udånding. Ruller ned. Indånding op. Udånding ned. Og have ligesom hoftebreddes afstand mellem knæene, så de hverken drejer for meget indad eller udad. Så du ligesom har stabilitet, der støtter dig. Indånding op. Udånding ned. 2 gange mere. Indånding op. Holder den lige. Udånding ned. En til gang. Sidste gang. Indånding op. Holder. Udånding ned. Løfter højre fod, så anklen lander på venstre knæ. Måske får du rigelig stræk her på måske højre lår eller omkring ballen. Hvis du kunne bruge mere stræk, løfter du venstre ben op. Måske også lige flexer i højre fod. Og tager højre hånd ind i hullet mellem benene og venstre hånd på ydersiden af venstre ben. Og griber fat under venstre ben. Måske hjælp det, og hvis du skal have lidt mere, så kan du også stemme højre albue ind i højre knæ. Og ligesom sende knæet i retning væk mod dig. Spænd af i kæberne. Og prøv at mærke strækket. Det kan være, at du skal bukke dig selv lidt her. For at hjælpe spændingen, eller afspændingen på vej. Måske har du også behov for, i stedet for at tage fat under knæet, så foran knæet på skinnebenet. For at få et lidt dybere stræk. Giver slip med hænderne, sænker venstre fod i gulvet, løfter højre ben af, strækker det langt, venstre fod er stadig bøjet, twister op på højre side. Her skal jeg have en pølle, som jeg ligger foran min højre side, og ruller knæet op, venstre knæ op. Skuldrene er stadigvæk i underlaget. Det er derfor, jeg har en pølle, så knæet ikke bare tager skulderen med. Højre hånd på venstre knæ. Måske har du venstre hånd ned langs ryggen, vandret til siden, det kan jeg ikke. Måske hele vejen op, og mærker der, hvor at twistet giver bedst mening for dig. Skal du have lidt mere, kan du også twiste ansigtet modsat knæet. Trækker vejret ind i venstre side her. Måske venstre lårballe. Åbner op her på venstre side af brystkassen. Måske spænder i underløbet. Hen over panderynkerne. Mærker den del af din krop, der rører underlaget. Smelte ned her. Sidste indånding her. Udånding triller hovedet tilbage til midten. Kommer stille og roligt ned med hele lænden. Og jeg begge knæ igen.
modsatte side, så er den klar. Så igen mærker lige afstanden med hænderne her til hælene. Løfter nu venstre knæ op, så venstre ankel lander på højre knæ. Er det nok, og det kan være forskelligt fra side til side. Jeg er meget, eller i hvert fald lidt hypermobil, så jeg skal have lidt mere. Måske løfter du op i højre ben. Griber fat med venstre hånd ind i firtalshullet. Højre hånd på ydersiden, under låret. Stemmer venstre albue ind mod venstre knæ og hjælper knæet lidt væk fra dig selv på den her måde. Flexer i fødderne. Måske skal du også have fat på ydersiden af højre knæ og læg. Også her mærker det underlag, du ligger på. Mærker der, hvor strækket gør noget ved dig. Og hvis det er svært at mærke der, hvor det gør noget ved dig, så kan det være fordi, at så giver det dig nogle spændinger andre steder, så spænd af henover panden, kæberne. Rør underlivet med din beroligende opmærksomhed. Samtidig kan du måske se, at jeg ligger her og igen bukker mig selv. Synes jeg hjælper. Det er helt op til dig. Og nu kunne den æble lidt ud af min bukken. Og jeg kan mærke, at jeg også skal spænde af i højre fods ankel. Sidste indånding her. Giver slip med hænderne, sætter højre fod i gulvet. Løfter venstre fod og strækker benet ud, så det lander i gulvet. Triller om på venstre side og køkken ind, hvis det er nødvendigt. Justerer, så det passer. Jeg har igen modsatte venstre hånd på højre knæ, og sådan at give lidt modvægt. Højre skulder i gulvet, og jeg twister også mit hoved mod højre. Jeg vil gerne have armen helt op. Højre arm. Det kan også være, at den ligger vandret ud ned langs siden. Du finder bare ud af, hvor du skal have den skal være. Mærker efter. Trækker igen vejret. Bare smelter så vidt muligt hen over højre side. Lår, balle, brystkasse. Og ja, jeg ventilerer også helt bogstaveligt talt. Der kommer en lille fems her. Det hele skal have plads. Fysiske som ikke fysiske ting bliver bevæget og kommer ud. Når det ikke gavner at være i mine mere. Jeg kan mærke, at der allerede mere ro i mit system, både mentalt og fysisk. Der var bare det, jeg lavede den her stilling til modsatte side. Måske er der også det hos dig. Måske har du stadig behov for lidt vejrtrækningsguidning. Det får du her i indånding. Gennem næsen puster, vend højre side af brystkassen op. Og udånding gennem munden. Brystkassen sænker sig. Nu har jeg behov for at rykke min arm lidt. Indånding. Gennem næsen, plads i ribbenene. Udånding. Spænder af. Smelter ned i underlaget. Indånding gennem næsen.
vender ind mod midten med hovedet. Lænden kommer i gulvet. Høvlen kommer ud til siden. Jeg strækker begge ben lange. Roterer i håndfladerne. Roterer i håndledene. Tag fat i dit tæppe. Måske tager du også strømper på. Lige nu kan jeg mærke, at jeg bare skal ligge ned, imens jeg bare sådan. Måske har du ikke behov for tæppe, men det giver lige den der tyngde, jeg pakker mig ind. Tyngde og sådan beskyttelse. Pakker mine tæer ind her. Tæerne peger stadig lidt ud til hver side. Skulderbladene lidt ind under. Ryggen, håndfladene opad, armene langs siden. Og mine ankler spænder af, nu kan jeg mærke. Dyb indånding gennem næsen. Lang udånding. Så mærk hele dig. Hele bagsiden af dig mod dit underlag. Og mærk, hvad du har på dig, om det blot er dit tøj, eller om det også er tæppet. Mærk det blide tyngde, eller i hvert fald berøring på dig. Send opmærksomhed ned ved dine tæer, fødderne nedenunder ovenpå, anklerne, læggene, både bagpå og skinnebenene, hen over knæene, knæhæserne, op langs lårene hele vejen rundt om, op til hofteskålene, ballerne der bliver lidt flade mod underlaget, dit underliv, bækken, hofter, svaret i ryggen, midten af ryggen, skulderbladene mod underlaget. Mærk din bløde mave. Og i hvert fald måske spænder lidt mere af. Udånding og udånding. Mærk maven, der hæver og sænker sig. Brystkassen, der hæver og sænker sig. Send opmærksomhed op langs dine skuldre, armhuler, overarme, albuer, underarme, håndled, håndflade, håndryg, alle 10 fingre. Videre op til nakken, halsen, ørerne, bagsiden af hovedet mod underlaget, kinderne, tungen, næsen, øjnene, tunge nede i øjenhulerne, panden. Der bliver lidt blødere her, når du mærker den. Hårgrænsen, toppen af hovedet.
praksis af din indsats rigtig bundfælles og integrerer sig i dig. Det har den også allerede gjort, og hvis du er klar, ligesom mig, skal du lige rotere i ankler og håndleden. Måske strække dig langt. Eller krumme dig sammen, løfte knæene op hen over maven, så du kan kramme dig selv og rulle lidt fra side til side hen over lænden. Få fodsulerne i gulvet og drej dig op på den ene side. Få hånden i gulvet og langsomt kom op i en siddende stilling. Kyd dig ballerne. Måske en hånd på hjertet, eller i hvert fald bare lige gerne med lukkede øjne. Tjek ind i dig selv. Hvor er du nu? Det er sjovt. Det er det samme hver gang. Jeg er stolt af, at jeg har været på modellen hver gang. Selvom jeg elsker det, så kan det stadig være en lille opgave rent faktisk at møde op. Så mega sejt, at du også gjorde det. Måske prøve noget nyt. Endnu sejere, at du gjorde det alligevel.